Goddag, det er onsdag, dagen efter stor lykkedag. Vi borgere her i Danmark kan ikke være stolte af de politikere, vi har i dag. Og slet ikke med Lars Løkke Rasmussen. Det er en sorgens dag, at vi skal belemres med en mand, der har så lidt respekt for det folkestyre, som han egentlig gerne vil stå i spidsen for. Jeg håber, at vi alle sammen laver en protest mod Venstre og Lars Løkke Rasmussen. Fordi det er noget af det værste, vi har været udsat for som borgere i det her land. Det er at tage pis på det politiske system og de andre seriøse politikere, vi har i det her land. Det vi har oplevet i går. Det er en falliterklæring for politikere, og hovedsageligt for Venstre og Lars Løkke Rasmussen. Det var ikke det, som det er utroligt, at en mand kan være så ligegyldig med andres folks penge, at man kan opføre sig sådan, og så tro, at alt går godt igen. Det er fantastisk. Det er utroligt. Han skulle lige tænke på, hvordan han selv var over for Peter Brixtofte. Hvordan han skabte sig over, at Brixtofte han trak lidt for meget rødvin. Men Løkke, han må åbenbart alt. Han er åbenbart Venstres solkonge nummer et. Det er forkasteligt. Det er undergraven for det politiske system i Danmark. Det er svært at finde ord, fordi det er helt langt ude, langt, langt ude. Det er sørgelig dag for dansk politik, det vi har oplevet i går og i nat. En sørgelig dag for dansk politik. Det var en efterkommentar på stor lykkedag i går. En sørgelig dag.